var det lige morpersonen, der var der. Så var barnet lige åben. Ja, så var barnet lige åben. Det var godt skidt. Så var barnet lige åben der. Ja, der er lige nogle griskerotter. Ja, hvad er det det? Der er lige nogle griskerotter. Hej ven. Hej venner. Det er en god baby. Det skal ikke nemt at være hundemor, ven. Nej, det er ikke nemt at være hundemor. Nej, det er ikke nemt at være hundemor. Det er ikke nemt at være hundemor. Er hun gør lidt? Ja, er hun gør lidt? Har du fundet en rotte? Ja. Har du fundet en rotte? Det er fordi, jeg har lukket skuffen igen, du. Var lige der det? Det er meget maskulin farve, som jeg har fundet at rende rundt med. Jeg kan godt fornemme, at du er en bandit. Jeg kan godt fornemme, at du er en bandit.